hvordan har du med at skulle i fængsel? Hvis jeg var enlig, så ville det være nemt nok. Så skulle jeg bare lige arrangere mig med nogen, der var nede blandt dig. Men jeg har altså også en datter på 14. Gør det noget, du sidder derinde på din fødselsdag? Det her handler om en politisk sag, hvor de eneste, han har generet, i virkeligheden er regeringen. When it comes to our security, we really don't need anybody's permission. Og dertil kommer den farlige trussel fra atomvåben. Der vides intet om Iraks masseflagsvåben. Det kunne jeg simpelthen ikke holde det derude. Det var sådan en kompleks af løgne. Så derfor valgte jeg som en sidste desperat handling simpelthen, og så siger, så går jeg til medierne. Statsministeren har vidnet befolkningen. Hvornår holder Anders Fogh Rasmussen og Per Stig Møller op med at lyve? Du prøver at hænge mig op på en begrundelse, der ikke var vores. Markus Søgeren Rebing straffes med fængsel. Nu hvor du så har fået plads på... Børnehjemsen. Det lyder også så brutalt, ikke? Som om der havde mistet begge forældre. Ja, det gør det sgu. Så det er bare snud, de vinder. Jeg vil ikke indlade mig på nogen debat med en medarbejder, der er fyret. Sådan en løgn, hvor jeg skal leve med. Jeg får det dårligere, dårligere, dårligere. Jeg bliver syg. Men der er ingen tvivl om, at man ønsker at hæve. Det gik godt med at komme over og se stedet. Ja, yeah, hun flytter ind med det samme. Ja, Frank. Vi kan ikke appellere det her videre. For en ellers siden, der har hun bare taget alt sit hafengud og pakket. Og så har hun båret det hjemme 2 gange. Min mor synes, det er sej. I dag har Direktoratet for Kriminalforsorgen besvaret anmodning om, at du ikke